Ligesom den er for død. Okay, jeg finder op på... Nå, jeg har fundet op på det. Og det skal først. What's more? Har du skålkaj? Hvad? Har du skålkaj? Jo. Men hus. Nå! Skal man lave fordi så først på spørgsmål? Ja. Det er. Ej, den ligger vi op, mand. Okay. Se, flere fra om morgenen. Ej, også lige. Over. Hvad er det, vi gør det start forfra? Nej. Mit klamme ansigt. Okay. Mit udseende faktisk. Okay, nej. Hun spørger, hvad synes I om mig? Jeg kan ikke lide det. Det tror jeg gerne. Det flyver bare med. Okay. Hør, du sidder faktisk og spiller smart i skolen, ikke? Og så når på nettet, så er det så dejligt at skolen, at vi siger til ham. Det kan vi ikke. Du er den mest svamlende kælling, jeg nogensinde har. Mit udseende er faktisk til Lina, du er under den skala, altså. Du er langt under. Du ligger måske nede på den der ånding. Lige med indsætte også. Du er grim. Ja. Skal vi finde en dag? Nej, du glemte den der med personlighed. Vil du så? Det er langt. Skal vi virkelig lave den? Du er så grim. Virkelig varm. Jeg tror, du er besked. Jeg var ikke Ej, det er så sygt. Okay. Morgen. Hej. Okay, skal vi finde dag? Nej, skal vi ikke, fordi du får færdig. Så det var rart, så sygt. Altså, tror du, jeg dø? Jeg hedder sådan noget. Jeg gider ikke være sammen som en varm kæde. Du er virkelig... Så den eneste, der er vild med det, er nok Marco Mus. Altså, Men det er fordi, han er sådan. prøv lige at høre efternavnet Mus. Altså, det der Tom og Jerry. Undskyld, Marco. Ej, okay. Er jeg pæn? Nej. Du er bare pissegrim. Er det sød? Nej. Det dårligste med mig? Alt. Alt. Det bedste med mig, der er ingenting. Men det dårligste ved at selv faktisk være nemmere at sige, hvad der ikke er dårligt ved dig. Ja. Og det bedste med mig, Øh, jeg kan ikke rigtig finde tanken. hvis der er mig, skulle nok være der sagt. Det grimmeste med mig, det klamme fjes. Det vamle fjes. Det flotteste med mig, det er rød. Det er flot. Nå, er du allerede helt dernede? Ja. Jeg har ikke engang svaret. Okay, det dårligste med mig, jeg starter igen. Hvor var det? Det dårligste, ja. Det var det, jeg har noget. Det var det. Og det bedste ved mig, når jeg det var der ikke noget. Det er jo det grimmeste ved mig. Alt. Ja. Det flotteste ved mig. Alt. Nej, ingenting med det. Når du har kæft. Ja. Ej, Elsker jeg mig? Nej. Du er forfærdelig. Altså, vi spiller, altså det lader som om, jeg godt kan lide dig, men det virker ikke, altså, det er ikke for jeg vil hellere spille skak, end at være sammen med dig. Jeg tror mig, jeg kan også skak. Hallo, vi bliver nødt til at lave ny, det der kompromisspørgsmål. Ja. Og vi kan ikke lide det der. Ja. Savner jeg mig? Vi savner kun de grimme penis. Ja. Er jeg perfekt som jeg er? Nej. Du er langt op. Kommer der snart. Ja, på den er OK. Det hedder OKAI, ikke OKI, vel? Altså, det er så meget på sig. Ja, så var det sidste år. Okay, vi skal lige se, hvad hende der til se, hun skriver. Ej, hun kan jo ikke skrive noget, fordi jeg er først nu. Er jeg sød og sjov? Altså sød,
Nej, jeg ved det ikke. Det kommer jeg på nogle gange, ikke? Den er sjov. Jeg sidder aldrig og griner af dig. Ej, jeg tror ikke, til hinanden. Det tror jeg er sådan en bål, det der. Der var lige hjerteklask. Hvis jeg turde helt over det, den ramte fjesen. Ej, jeg skal faktisk ikke så. Hold skrækken sand. Kan du se mit lille klor? Vi kan ikke blive op på det med grin lige nu. Ej, vi begynder på samme video. Nogle ting om igen. Hvor dejligt hun er. Okay, jamen. Hvad synes I om mig? Ja, du er perfekt, Line. Jeg elsker dig. Min udligner ved til 10. Du er sådan noget 10 plus. Okay. Min personlighed for 10 plus. Skal vi finde den? Ja. Er Jeg pænt meget. Jeg er sød. Meget. Det dårligste for mig. Der er ikke noget dårligt ved dig. Det bedste. Der Alt. er alt, ja. Det grimmeste ved mig. Der er ikke noget grimt ved dig. Det flotteste ved mig. Alt. Elsker mig. Utrolig meget helt forelsket. Ja, Puha. det er sindssygt. Savner I mig? Ja. Så meget. Du er mit hjerte hele tiden, tror jeg. Du er 24/7. Jeg er perfekt som jeg er. Ja. Ja. Du kunne ikke være med. Du er gudsmuk. Altså. Ja. Wow. Kommer jeg snart? Nej, kommer den snart? Ja, Jørgen. Jeg ved ikke, hvornår den er. Hvad? Okay. Det er OKAU. Har du godt ret på det? Er sød og sjov. Ja. Ja, jeg elsker dig. Cecilie, det ønske, det bliver også så op med at skrive, at vi skal komme sammen. Okay? Så. Den kan vi også se det her.